Øvelsen, vi skal lave nu, hedder liggende hasestræk. Og hvis jeg skulle give dig en god yogaøvelse, hvis jeg kun måtte vælge en, så vil jeg helt klart tage den her. Jeg siger godt nok, at der er ikke så meget hokus pokus over yoga, men lige netop med den her øvelse, der føler du faktisk, hvis du spørger mig og flere af mine elever, nærmest magi, når du kommer ud af strækket. Så prøv lige en gang. Du kommer ned på ryggen. Og så starter du med at kramme dit ene knæ. Så du lige fletter fingrene her, krammer knæet ind mod maven, ind mod brystkassen. Og lad os se, om du kan lade det andet ben forblive strakt, og foden flekset, så tæerne peger op mod loftet. Godt. Og så langsomt strækker du benet op mod loftet. Og så flekser du foden og spreder tæerne. Det gør du jo på begge fødder. Fortsat. Skubber ligesom ud gennem hælen, fodsålen. Og så presser du baglåret. Ligesom du gav dine hænder modstand med baglåret. Du presser baglåret væk ned mod fodenden. Ind mod hænderne. Samtidig med at du trækker med hænderne. Så det er et meget aktivt stræk af bagsiden på højre ben. Både baglåret og læggen. Prøv at give slip i skuldrene. Læg mærke til mine skuldre. De smelter ned mod underlaget. Giv slip i nakken, giv slip i ansigtet. Du kan også lukke øjnene. Og så træk vejret roligt her. Hvis det kniber for dig at holde det her ben i gulvet strakt, fordi du har måske meget korte, stramme hasemuskler, så bøjer du bare knæet, benet, sætter foden i gulvet og fortsætter på den her måde. Igen her åndedrættet med dig. Og her bliver du liggende 5-10 rolige og lige lange ind- og udåndinger. Og ligesom sende udåndinger om på bagsiden af låret. Og når du så har ligget her, de der 5-10 vejrtrækninger, så sænker du langsomt benet i gulvet. Og så ligger du bare lidt øjeblik med armene langs siderne, håndfladerne op på loftet, bare har øjnene lukket. Og så bare lige ligge og mærke magien. Inden du skifter til modsatte side. Og gør de ting, som du lige har gjort.